Nej, ja. Hvor mange gange skal jeg sige, at jeg ikke gider have franskbrødsmadder på mit gulv? Mor? Nej! Tror du, jeg kan støvsuge en hel franskbrødsmad op? Nej! Så skal jeg til at lægge mig ned på gulvet og samle din ulækre klamme marmelademad op. Men... hvor jeg med fedtede fingre skal bære din klamme marmelademad hen i skraldespanden med stor fare for, at min skabslåge bliver fyldt med dit klamme marmelade. Mor, det sneer. Jeg troede aldrig, jeg ville se sne igen. Naja. Er du klar over, hvad det her det betyder? At julemanden og hans rensdyr har fløjet over vores hus og kastet julesne over os, fordi vi har været søde. Nej, nej, julemanden findes ikke. Hvad? Tror du virkelig, at julemanden har samme sko som din far? Vi skal ud og bygge en snemand, inden det er for sent. Jeg skaffer en gulerod til næsen. Og jeg henter hat og vandre på loftet. Og jeg henter far Max. Max, det sværer! Kom nu! Vi går! Max, kom! Det sværer! Vi prøver igen næste år. Ja. Det er ikke noget, gør vi det. Her er det her med tøjet igen.